Hej, jeg er virkelig begejstret for at fortælle jer om vores koncept, det som vi kalder Frameworks. Vi har lavet en case for jer med et firma, som hedder Auralyt. Det er et IT-firma, og vi har haft 2 af deres ledere i Framework-stolen, om man så må sige, og har gennemført en 2 timers session med dem, hvor vi har faciliteret en dialog omkring, hvordan de skal gebærde sig, både strategisk og i forhold til deres samarbejde og eksekvering af projekter fremadrettet. Så den case, vi har lavet, den kan I kigge på via vores platform, og vi håber, at det vil give jer inspiration til at række ud, hvis I har lyst til og motivation til at lave en Frameworks-session med os. Vi har allerede nu lavet næsten 10 sessioner med forskellige virksomheder, og de har alle været meget begejstrede for det, så det er vi sikre på, at I også vil være. Vi ser frem til at høre fra jer.